Hej, kæreste kvinde. Det er jo primært kvinder, jeg henvender mig til. Det betyder ikke, at mænd ikke er velkommen, men min overvejende målgruppe gennem 18 år har altså været vi fantastiske kvinder. Og jeg skal nok love at inddrage mig selv i den her lille mandags snak, som jeg godt kunne tænke mig at have med dig, kæreste kvinde. Og det gør mig lidt trist. Det gør mig trist, at der er så mange kvinder derude, der ikke ved, hvem de er, og som først påbegynder deres spirituelle selvudviklings, selvbestemmelsesrejse i en alder, hvor det næsten er for sent. Så ved jeg godt, at jeg altid siger til mine klienter, at det er aldrig for sent. Men jeg vil også gerne have lov til at sige, hvad venter du på, kæreste kvinde? Hvad venter du på? Hvis tilladelse er det, du venter på at gå i gang med at gøre det, der er rigtigt for dig? Hvis tilladelse er det, du går og venter på, eller ligefrem accept? Accept af hvad? Accept af dig? Accept af, at du er god nok? Accept af, at det, der er vigtigt for dig? Accepten af, at du ligesom jeg er mærkelig, akavet, kejtet, anderledes, speciel og ikke passer ind i de normale kasser? Hey! Hvem er jeg så? Jeg hedder Sanne Fikkel. Jeg er stifteren af hjertekriger.dk og har været behandlernes behandler i 18 år. I en alder af... Nej, det har jeg ikke været i 18 år. Hvis nu jeg lige skal regne. 2006 til 23. 17 år. 17 år er det. I 17 år har jeg været behandlernes behandler. I en tidlig alder som alternativ behandler kom der de her store, lille mig stod sådan her, hvorfor kommer der store psykologer og psykoterapeuter og spirituelle undervisere og bankdirektører, skuespillere, popsanger, operasanger, de kom til lille mig, og jeg stod sådan helt, puha. Men det er blandt andet, fordi jeg er født klærvoyant seende. Jeg har nogle evner, jeg aldrig nogensinde har tvivlet på. Og hver gang jeg har maskuline kvinder i telefonen, som jeg oftest er der, hvor jeg sidder og behandler med regressionsterapi, karmisk frigørelse med access bars, traumaterapeutisk behandling, og ikke nok med det, men krops- og traumaterapeutisk behandling, og som numerolog går ud og folder det tidligere liv ud, der gør det mig så trist, at så mange kvinder stadig er så umådeligt maskuline. Jeg skulle lige lukke døren til køkkenet, så der ikke var en opvaskemaskine, der stod den anden ende. Men det, der gør mig så trist, det er, at så mange kvinder har mistet dem selv, har aldrig vidst, hvem de selv er, og har aldrig været forbundet til at vidst, hvem de egentlig er, og hvad de har lyst til, og hvad der er betydningsfuldt eller værdifuldt for dem. Aldrig har de maskuline kvinder kæmpet så meget, kæmpet imod så meget, kontrolleret og ydet modstand, og mest af alt mod dem selv. Men jeg ønsker ikke at hjælpe de maskuline kvinder. Jeg ønsker ikke at hjælpe de kvinder, der kæmper og knokler og skal analysere og hænger op i hjernen. Fordi du, kæreste kvinde, hvis det er dig, du har en masse kampe, som det ikke er fair for os andre, at vi skal være en del af. Fordi du med alle dine kampe og maskulinitet og kontrol og behov for at vise, at du er god og kan alt det, du skal, tager energi fra os andre. Jeg mødtes med en skøn, fantastisk kvinde her i weekenden med henblik på at lære hinanden at kende, så vi kunne blive veninder. Oh my god, det var et stort forhør. Det var et stort, langt for mig opslidende forhør. Hvorfor det, Sanne? Hvorfor det? Hvorfor gør du det? Hvorfor gør du det? Oplever du ikke, at folk, er dumme? Oplever du ikke, at folk er det ene og det andet? Nej, det oplever jeg ikke, fordi det er ikke der, jeg har min bevidsthed. Fordi jeg, Sanne, kvæl den rejse, jeg har været på, uaf-fucking-brudt i 18 år, det er 18 år, der har jeg brugt tid på at kravle fra hovedet ned i hjertet. Det er derfor, mit koncept hedder hjertekriger.dk. Jeg har brugt tiden på at komme ind til min feminine essens og lære at stole på, at alt, hvad jeg mærker herindefra, ikke føler, fordi følelser er noget andet, de er ikke særlig rationelle, men det, jeg mærker, er sandt for mig, er sandt for mig. Og jeg har aldrig tvivlet på den her intuition, jeg er født med, som er kæmpestor. Jeg kan gå ud og se din tidligere liv, jeg kan se din bedstemor og bedstefar, deres liv og dine sjælelægte. Jeg kan se alt, for det har jeg trænet mig i. Så kæreste kvinde, dig der stadigvæk lever i den gamle maskuline energibevidsthed med kamp
og knoklen og præsteren og tænken og spekuleren og pengefokus og... Hvor længe tør du at blive ved med at lege kispus med dit eget helbred? Hvor længe skal du blive ved med at kæmpe imod dig selv og din egen essens, din egen følsomhed, din egen sårbarhed, din egen sensitivitet, din egen medmenneskelighed? Vi kvinder, som er heteroseksuelle især, der vil jo være den ene part i et, og jeg kan ikke fordrage de ord, bare lige over med mig, i det homoseksuelle par, hvor den ene er mere maskulin. Og du ved også godt, dig der kender mig, at fordi jeg blandt andet har været 12 år i det danske forsvar, som jeg stadigvæk er som en del af reserven, så ved du godt, at jeg har meget maskulin saft og kraft og styrke i mig. Men det er lagt nede i mit underliv, langs min rygsøjle og mit haleben og mit bækken. Således at jeg er feminin, men jeg har min maskuline styrke, saft og kraft på plads, så den ikke ligger heroppe, så du bliver en del af mine kampe og intriger, og jeg skal give dig, jeg er også tidligere landsholdsbokser og eliteudøver. Kan du følge mig? Hvornår er nok nok? Hvornår er du færdig med at præstere, levere? Når er du færdig med at kæmpe? Og ved du, hvornår du er det? Når du erkender dybt inde i din essens, at du ligesom alle os andre kæmper med utryghed og usikkerhed, utilstrækkelighed og følelsen af forkerthed. Måske ligefrem også, som jeg har lige været oppe og haft en brydekamp med, så jeg ikke har lyst til at leve af gammel uduelighed. Manglende livsvilje, livsglæde og livsgejst. Fordi jeg har gjort det, de fleste af kvinder også hele deres liv har gjort. Jeg har vendt alt mit fokus udad og har kæmpet for, at andre skulle have det godt. Jeg har kæmpet for en bedre verden, fordi jeg ikke selv har haft en god opvækst. Jeg har kæmpet for at beskytte de mennesker, som ikke var i stand til at stille op for dem selv, fordi de blandt andet var min mor. Ja, det er fortiden, ikke? Kan du ikke se det? Jeg har kæmpet for at beskytte de mennesker, fordi jeg ikke var beskyttet som barn. Og så længe vi kæmper for noget, vi ikke ved, vi kæmper for, så stopper kampen ikke. Så du er nødt til, når du henvender dig for at få hjælp hos mig eller andre, slip din fucking parader, mand, kvinde. Slip din fucking skjolde, din kamp, din modstand, din modvilje. Gå ind og omfavn og mærk. Og ture at være fucking sårbar, så vi andre har nemmere ved at elske dig ved at sige, Sanne, jeg er i tvivl. Sanne, jeg føler mig usikker og utilstrækkelig. Så vil du høre mig sige high five. Yay, der kan jeg høre dig, der kan jeg mærke dig. Det andet, det gider vi andre ikke at være en del af. Der er ikke nogen af os, der gider omgås mennesker, der konstant skal kæmpe og opnå og betvivle og være skeptisk og ikke mindst også forurettet og fuld af modstand. Og det er så trættende. Så jeg ved, at der er nogle meget, meget få kvinder derude, som er trætte af at kæmpe. De kan godt mærke dybt nede i deres underliv, hvor det hele gemmer sig nede i hele skattekisten af Pandoras mørke. Det ligger nede i vores underliv. De kan godt mærke, at der ligger nedslidthed og udbrændthed og nedbrudthed. De ved godt, at de har nogle kamper og dilemmaer med, men de har også besluttet sig for, no more. Det er der, men det skal ikke længere være det, der definerer mig fremadrettet. Og den rejse er der rigtig, rigtig få kvinder, der tager. Især maskuline kvinder, som tør at overgive sig til det feminine. Og så er der mange, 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 mange kvinder, der tager fejl af, hvad det feminine er. Fordi det er ikke at være doven, vag, svag og passiv. Og frakoblet sig selv. Det er traumeadfærd. Det er det andet nu også. Det er begge to traumeadfærd. Kamp, frys, flugt og foran. Kamp. Det er den her maskuline kvinde, der konstant kæmper, fordi hun ikke har fået bearbejdet sin traume. Hun er altid på vej, altid noget, hun skal nå, hun er altid noget, hun skal bevise. Hun er altid i gang. Det er traumet kampadfærdet. Det er det, der kommer oppe fra vores reptilhjerne. Værsgo i dansk vand. Husk du også at drikke en masse vand. Hvad gør vand? Det skaber flow. Det skaber balance. Det er åbent. Vand, det er feminin. Det balancerer os. Det åbner os. Det er godt for vores mave- og tarmsystem. Skål. Så var der det der var flugt. Flugt, det er, at du gemmer dig. Leger strus, tror, at det er det, der er en forkert opfattelse af, hvad feminin. Det kan jeg ikke sige rigtigt, for vi skal sige det sidste ord også. Det femininitet. Vi plejer at sige feminitet. Vi skal huske at have den sidste betegnelse på femininitet. Vi kommer nemlig til mange af os at sige det forkert, men fred være med det. Det gør ikke noget. Det er, som det er. Men sand femininitet
er ikke at være svag, passiv doven, tjekke ud og være fraværende og lege strus, fordi det er i høj grad traumaadfærd. Nu er jeg nødt til at komme med en indskydelse, fordi rigtig, rigtig mange kvinder og rigtig mange mænd, men nu snakker vi om kvinder, de siger, jeg nyder min alenehed. Ja, for det er meget nemmere for dig at være alene, end at blive konfronteret med alle dine skygger og alt dit lort og dine parader og dine dæmoner ude blandt andre. Så det er meget nemmere at trække sig og ikke se sig selv i spejlet i andre mennesker. Så kan man sige, når jeg sender går ud og mødes med en veninde på en venindedate, og jeg møder en kvinde, som er i forhør, er det så fordi, jeg forhører andre? Nej. Jeg havde fået flere påmindelser om, at jeg egentlig ikke skulle mødes med den her kvinde, uanset hvor sød hun var. Fordi et er, at vi med al vores feminine energi kan skabe osmose og balance og harmoni og få tingene til at fungere. Vi kan være venner med alle, jeg skal give dig, og vi kan kompensere, supplere, substituere for andre. Så skal vi ikke bruge længere, og det må vi heller ikke. Vi må ikke længere bruge al vores feminine saft og kraft på at få det til at fungere for andre. For så er det netop, at vi både sætter vores lid til andre, vi går på kompromis, vi går under vores værd, og vi tilsidesætter os selv og svigter os selv i, hvad er mine behov, og hvad er dine behov, kan du følge mig? Og det er noget af det, der er bare så vigtigt i den tid, vi står i. At du og jeg kommer ind til essensen af det, vi har lyst til hver især. Det, der er betydningsfuldt for mig, det, der er betydningsfuldt for dig. Så hvad er det, der virkelig, virkelig, virkelig får dig til at føle dig dybt og inderligt betydningsfuld? Jeg kan lære dig, hvad det er på mit 6-dages online kærlighedsforløb. Aldrig har jeg set så mange kvinder være så langt væk fra dem selv. Være gået i stå. Det er lidt det samme. Være faldet i søvn igen. Være fortabte og forvirret og ikke vide, hvad de skal og hvem de er. De vil så gerne tilbage på deres arbejde, og hver gang de kommer tilbage til deres arbejde, så går de ned i knæ, fordi de vil ikke erkende, at de er det forkerte sted. Fordi hellere have et fast arbejde med, med den her trykke, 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 trykke. Nej, du har ikke sat den på replay. Trykke, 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 indtægt. Pyt med, at jeg selv går i stykker undervejs. Pyt med, at det slider mig op. Pyt med, at det ikke er det rigtige. Nej, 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 nej. Jeg som kvinde gør alt for at holde fast i det gamle, fordi hellere det, end at have ingenting. Falsk. Tryghed i noget uden for os selv, er det værste, vi kan gøre. At sætte vores lid til, at jeg har kun de her tre kunder, og det er der, jeg får min indtægt fra, ja, så går universet hen og fjerner den ene indtægt, den anden og den tredje. Fordi i dag skal vi sørge for at have muligheden for at få en indtægt på flere planer og niveauer. Så nu du for eksempel er den gammeldags bevidsthed og meget maskulin og siger, jeg skal ikke have mobile pay. Jeg skal ikke nætte med på alt det der nymoderne fint, så har du helt placeret dig med fuldt overlæg i den gamle tids energi, den gamle bevidsthed, og så åbner du ikke dit liv for flere indtægter, for flere muligheder, for flere rigdomme, der kan komme ind i vores liv. Det betyder ikke, at du skal gå ud og sælge både Nikken og Aloe Vera og Doterra og New Skin og Energetics og Aitera Care. Fordi det også i nogle tilfælde er at indgå en pagt med djævlen, alt efter hvilket team vi kommer ind i og en del af. Jeg har både mere New Skin. Nej, ikke mere, jo, en mascara måske, men jeg har aldrig solgt det som sådan. Jeg har også stået til, at jeg er vild med det, og hvis nogen spørger, så hjælper jeg dem gerne. Jeg har Nikken, de her soler, du kan godt se, det er mere end 10 år, de ligger i min sudsko. Så jeg har til, at jeg er vild med. Hvad har jeg mere? Jo, Aitera, kære blæseren, men det er ikke noget, jeg bruger tid på, men hvis nogen spørger, så besvarer jeg spørgsmålet, og sælger det, men det er bare det her med, at der er masser af måder, hvorpå du og jeg kan have en indtægt, og så længe du ikke vil have andet end din bankkonto, så siger du også det her, fuck det, til mere end blot det her. Og når du vælger at være en kvinde, der bor på den gammeldags lineære maskuline bevidsthed, og primært er den her gamle kvinde, der lever den gamle energi og bevidsthed, du går på arbejde med ud til dit familie med, og ikke giver dig selv tilladelse til at være hele det multifacettede, smukke, vidunderlige, kompetente, indsigtsfulde, nærværende, kærlige, fine væsen, du også er, så dør du. Og jeg har aldrig set så mange kvinder, der gemmer sig bag den her maskuline, lineære, sådan der, nej, horisontale, det ved jeg sgu ikke, jeg kan det ikke lige nu. Jeg er et helt andet sted. Jeg er det intuitive. Kan du ikke se det? I det feminine.
Men du skal træffe en beslutning om, hvem du vil være. Og vi kan ikke nogen af os træffe en beslutning om, at jeg vil være den her person, jeg altid har været. Mit liv skal være sådan her. Jeg skal se sådan ud. Sådan her skal mændene være. Sådan her skal kvinderne være. Det virker ikke mere. Det er uddateret. Det er flere år siden, at det, der virkede for dig og mig, så sent som i sidste måned, det virker ikke mere. Fordi det handler om faktisk at blive ved med at brænde vores broer til den, vi var, til det liv, vi har levet, til de mennesker, vi er færdige med, og til det, som vi har afviklet. Og alligevel er der så mange kvinder, og der er endnu flere mænd. Og aldrig har så mange mænd været stressede og udbrændt. Aldrig har så mange mænd været i knæ. Hvad gør de ved det? No fucking way. De gør stort set ingenting ved det. De knokler bare mere, fordi det er det, de kender bedst. Og det er også det, den maskuline kvinde, hun gør. Den maskuline kvinde, hun lider i stilhed. Men ved du, hvad en kvindes reelle behov virkelig, virkelig, virkelig er? Det er at åbne op og dele. Og det er det ikke for dig som kvinde, som har det maskuline mønster med, hvor du er undvigende, følelsesmæssigt utilgængelig og fraværende og umoden, følelsesmæssigt handicappet. Jeg ved godt, jeg er hård. Men vi kan have de her forskellige tilknytningsmønstre. Jeg har været ængstelig, men jeg har også været afvigende, undvigende, lukket og distanceret. Og så er der begge dele, der er det her disassocierede, hvor man vil gerne kærligheden, men ikke alligevel. Man prøver, men nej, ikke alligevel. Og så er der tryk i tilknytning. Det er jeg i dag. Det betyder, at vi er i stand til at regulere os selv. Vi kan sige fra, vi kan sætte grænser, vi kan sige tak, men ellers tak. Vi kan se når noget, vi opdager lynhurtigt de røde flag, men vi har fokus på de grønne flag. Men jeg håber ikke, at du, kæreste kvinde, har ambitioner, som jeg har haft indtil for 2 uger siden, der er så store, at du ikke kan se skoven for bare 3 af dine egne ambitioner, der fuldstændig ødelægger dig og knækker dig og nedbryder dig som menneske. Mit tema er ambition, som er det, jeg har født med nogle kæmpe store ambitioner for mig selv og menneskeheden, og hvad vi alle sammen er i stand til. Oh my god, kan du ikke være maskulin der? Det tema har på grund af de her 6 planeter i retrograd været kæmpe forstærket. Så jeg fik øje på, hvordan de fuldstændig ødelagde mig, skærpede mit udsyn. Jeg kunne sagtens være klarvariant i andres liv, men jeg kunne ikke være det i mit eget liv, fordi universet sagde sande, det er på tide at slippe det sidste maskuline lag, du bærer med dig, af kæmpe høje ambitioner. Og det at slippe det tema, som er det, jeg kan, som på ingen tid, som jeg også kan hjælpe dig med at gøre, som jeg gør over telefonen. Mine kunder er dog primært kvindelige ledere, selvstændige og behandlere. Det er dog ikke uden regler, ingen regler uden undtagelsen, fordi jeg har også online forløb til andre, som kan suppleres med behandling. Men hvorom alting var, så er det jo også, at du og jeg som kvinde skal spørge os selv, hvem er vi, hvis ikke vi er noget for andre? Det er meget nemmere at være mor og trække vejret gennem børn og være noget for dem. Det er meget nemmere at være en dygtig, kompetent ansat, fuld af ambitioner og vild og gejst, og jeg skal give dig, når du er på arbejde. Det er meget nemmere at sende din mand ud i verden og hæppe og rose ham og gøre ham større, end han er, og så sidder du der og bliver sådan en sur indebrændt. Jeg skulle ikke til at sige det sidste. Det er godt, jeg ikke sagde det sidste. Men blive en sur indebrændt bitterfisse, det kan jeg godt sige. Jeg taler ikke sådan normalt. Jeg siger det kun én gang. Det opslagler jeg på Instagram den anden dag, at de kvinder, og som også har været mig tidligere, som går og lever og er det, de er igennem andre, uden at have deres egen identitet, der er det netop, at vi bliver vred og hård og bitter og indebrændt, og ingen gider have noget med os at gøre, fordi ingen kan komme i nærheden af os. Vi er ikke længere et menneske, vi er blevet sådan en anden falsk udgave af en robot, hvor vi har en masse, vi skal gå og bevise over for andre mennesker. Men hold kæft, hvor er det ensomt og hårdt. Og inden, jeg skal lige skåle noget mere. Og ved du hvad, kæreste kvinde? Det er første gang nogensinde, i nogen inkarnation, i nogen livstid, hvor du og jeg kan blive den, vi har lyst til at blive, eller være den, vi har lyst til at være, hvor vi kan leve et liv skabt på vores præmisser, hvor vi kan skabe vores familie på vores hjerteværdier, hvor vi kan gå den vej, vi har lyst til, leve det liv, vi har lyst til. Jeg havde en skøn klient i dag, som sagde, det kan godt være, at mine børn har fået leverpostejsmad og makrelmad, fordi jeg har sparet på pengene på den måde. Men de penge har gjort, at jeg i stedet for har taget dem ud på eventyr. Jeg har givet dem oplevelser og rejser. Vi har kørt ned igennem Europa
Og jeg sad bare og tænkte, hold nu kæft, en god mor. Og så var hun den eneste kvinde i mine 17 år som selvstændig, der sagde det her. Jeg har været en god mor. Og imens jeg troede på det, fordi jeg har haft så mange tusindvis af kvinder igennem, der har troet, de har været en god mor. De har gjort alle sammen det bedste, de kunne, men du er ikke en god mor, når du er kritisk og bebrejdende og anklagende og forskelsbehandler dine børn. Og viser dine børn, at man skal ofre sig i livet, og man ikke er noget værd, og man skal leve bag en mand, og han kommer før alt og alle, og alt andet i en selv er vigtigt. Og det er ikke særlig godt moderskab. Så siger alle møderne, hvad fanden har du gang i, sagde han, men du ved det godt, hvis det pisser af, så ved du også godt, at jeg har ret. Så kan man sige, hvorfor gør vi så det her? Fordi vi ikke ved bedre. Der er ikke nogen af os, der har vidst bedre, når vi har kvaret os i livet, og er blevet en helt fejlantagen udgave af den, vi reelt set var i stand til at blive. Så hun sagde, jeg har virkelig været en god mor. Og ved du, hun så sagde, og mine børn har fortalt mig, hvilken god mor jeg har været. Men prisen har bare været, i alle de år har hun tilsidesat sig selv, forbigået sig selv, svigtet sig selv, sat sig selv på lydløs. Og nu er hun klar til over på den anden side af 60, at hendes rejse går i gang. Og nu kommer så læringsbalancekunsten. Det er, at når hun med min hjælp, hvor jeg har jer med at være hendes mentor, får mere og mere energi ind i sig selv, vågner, vækkes mere og mere og mere til liv og får mere og mere bevidsthed hentet hjem i sin krop, så hun kan mærke sig selv og mærke sine spirituelle evner folde sig ud, så er kunsten, at hun forbliver forbundet til sig selv. Og ikke går tilbage i den gamle identitet, hvor hun identificerer sig selv med det, hun gør og er for og igennem andre. Og det er det store dilemma, de fleste kvinder stadig hænger fast i. Og de fleste kvinder, der ligesom jeg tidligere, de er nu det, at de er udbrændte, nedslidte. De går og siger, de fleste af dem, jeg har ADHD. Nej, du har ikke ADHD. I 99% af alle tilfælde har du en rygsæk fuld af dybe, dybe, dybe svigt og traumer, der har gjort, at der ligger nogle ubalancer oppe i din hjerne. Jeg har også haft noget tidligere, hvor jeg tænkte, what the fuck, har jeg Asperger, eller har jeg ADHD, eller er jeg autist? Nej, jeg havde en hjerne, der var fucked up på grund af min barndoms svigt og overgreb og krænkelser. Og forladthed og afvisthed. Da jeg var 28 år gammel og stopper i det danske forsvar, jeg kan ikke være i min egen krop. Ud, så jeg er stadigvæk set, der klør ingenting, jeg kan ikke tåle en skid. Så dengang, da jeg var 28 år gammel, som er 28 år siden, der havde jeg nældefeber, nikkenallergi. Jeg havde gigt, jeg havde 2 spiseforstyrrelser, jeg havde posttraumatisk stress, jeg var fuldstændig udbrændt og nedslidt. Jeg kunne ikke være i min egen krop, jeg krassede og kløede. Jeg havde ikke lyst til at leve, fordi jeg i al den tid havde leget, at jeg var hende her. Jeg var sådan en skygge af den sande, jeg i dag er. Men Og for at komme tilbage til det her med, at alle de her kvinder går og siger, at de har ADHD. Nej, det er ligesom jeg har haft. Du har en rygsæk, der er fuld af svigt og uforløste traumer. Og ikke mindst, så har du masser og masser og masser af det, jeg havde for 28 år siden, i form af hormonelle ubalancer. Fordi vores uforløste traumer og svigt og overgreb og misbrug og krænkelser. Hvor skal de bo henne i vores krop, hvis ikke de bor i vores organer, som derved bliver til hormonelle ubalancer. Så når vi både begynder at ændre vores kost og rydde op i vores indre rygsæk, dig og mig, det der ligger nede i maven, så begynder der også at ske noget andet oppe i kemien, oppe i vores hjerne. Så begynder vi netop at producere serotonin, og mændene producerer dopamin, men vi begynder også at producere lykkehormonet oxytocin, som opstår ved simpel berøring. Men aldrig har så mange kvinder i så ung en alder nu været fuldstændig ødelagt. Det er altså for nogle kvinder i midten af 30'erne, de går i overgangsalderen, perimenopause. Men gør de det? Eller har deres krop bare nået sit ende, sin begrænsning i forhold til, hvor mange hormonelle ubalancer den kan kæmpe med? Ved du, at den krop, der er blevet så sur, pH-værdimæssigt, og bliver behandlet så dårligt, at frekvensen og tilstanden i den bliver virkelig, virkelig lav, det er, hvor sygdom og cancer kommer til. Ved du, at den krop, den antager, okay, med alt det, der foregår, og med det lidt liv, der er i mig, så må jeg jo være på vej til at dø. Men så hjælper jeg dig bare til med at fremskynde processen. Ved du det? Så kan du sige, Sanne,
hvis du stadigvæk ser med, det kan det simpelthen ikke være rigtigt, jeg ikke er skræmt, livet er der endnu. Men så kan det være, at din skeptiske hjerne siger, hvor har du bevist for det? Skal jeg bevise en skid? No fucking way. Jeg skal ikke bevise en skid. Jeg har fundet på plads i mig selv. Jeg har lært livet på den hårde måde. Jeg har siddet i en kørestol. Jeg har set døden i øjnene 7 eller 8 gange. Og den 31. august, for 4 dage siden, der så jeg døden i øjnene for sidste gang for 18 år siden. Jeg kører på min motorcykel på vej ned til Vordingborg, der jeg bor i Køge på det tidspunkt, og skal sælge min motorcykel. Og der er der en traktor, der overhaler mig, og jeg kan ikke hive ærmet op, men jeg tror, du kan se lidt af arnen ligger lige der, men den fortsætter helt herop. Sådan her ser jeg ud på begge mine knæ, fordi jeg har været ude for alle mulige forskellige ulykker, fordi jeg ikke vil ned i min krop, fordi universet blev ved med at sige, Sanne, hold så op med at være en kriger, hold op med at være stærk, hold op med at gå og være i den maskuline energi og bevidsthed, kom nu ned i din krop og mærk dig selv. Så jeg har fået rigtig, rigtig mange chancer for at sadle op og komme ind til den, jeg er, og jeg har lyst til at være, det der betyder noget for mig. Og den her sommer 2023, den har virkelig, virkelig været hård, fordi der er dine mine tillærte instinktive adfærdsmønstre, de har været blomstret op, mand, så vi næsten ikke har kunne se skov for bare træer af gammelt lort. Ikke fordi du er dum, heller ikke mig, heller ikke fordi vi er forkerte, men fordi universet har vel os til at se, oh shit, nu er det her igen. Men også for at vise os, hey, kan du se, hvad du har gang i? Kan du se, at det er dig, der forstærker de kampe, du har i livet, fordi du stadig er i kamp med dig selv? Hey, Sanne, kan du se, at du ikke er glad og lykkelig og har det godt, fordi din evne til at ville ofre dig for andre og give det bedste til andre har været oppe igen, hvor jeg, Sanne, fik øje på i den her sommer. Det gjorde jeg faktisk allerede inden sommeren, at jeg fik øje på, at jeg tog de priser, folk kunne betale. Jeg tog ikke den pris, der honorerede mig for, hvor dygtig jeg er og kompetent, og hvor mange penge jeg har brugt på selvudvikling, som er flere millioner, og som heller ikke som ikke giver mig den løn, der ærer den, jeg har udviklet mig til at være. Jeg skal ikke længere kæmpe med de maskuline kvinder, de hårde kvinder. Så når man kommer til mig, så har man overgivet sig og sagt, Sanne, jeg kan ikke mere. Jeg er klar. Jeg kan virkelig mærke, at du taler ind i noget til mig. Og der er heller ikke nogen mand, der ønsker at have en kvinde i kamp. Og kamp, det er vi i, fordi vi er i traumaadfærd. Så vi skal lige tage det sidste med. Der er det her kamp, fight i vores, jeg skal huske, hvad den hedder, reptilhjernen. Så er der flugt, hvor man løber den anden vej. Man gemmer sig fra problemerne. Man tror, vi ikke er tale om det, så skal det nok gå væk. Man leger strus, man putter regningerne ind under gulvtæppet. Man forholder sig ikke rigtig til livets realiteter. Man flygter ved konflikter og kan slet ikke svære følelser. Det er flugt. Og så er der det, der hedder frys. Man går helt i stå. Så når mange kvinder siger, at jeg er så doven, jamen er du doven, eller er du gået frys? Og så er der nogle kvinder, der er doven og ikke gør noget som helst. Undskyld. Så er der kvinder, der er dovne og ikke gør noget som helst, og som har givet op. Som vil sige, at det er bare fordi, jeg er i frys. Prøv at høre, jeg har haft posttraumatisk stress og gigt og udbrændthed, og ikke mindst kroniske smerter i mere end 10 år. Kroniske smerter i mere end 10 år. Tror du, jeg trænede stadigvæk blidt og skånsomt? Tror du, jeg hver dag gjorde noget for at komme ud her, hvor jeg er i dag, hvor jeg er gigtfri, posttraumatisk stressfri, udbrændthedsfri, allergifri, traumefri, for fuck's sake, og er i mit trygge tilknytningsmønster? Så hvor der er vilje, er der vej, og lidt godt er også godt. Men vi bliver ikke raske af at tro, at når man skal komme sig efter udbrændthed, så skal man være vag, svag, passiv og dovne, se tv og tjekke ud og lave ingenting, og der er ting, der står til. Nej, det roder. Når vi har rod i vores hjem, så er der rod i vores ubevidste jeg, fordi det er et selvforstærkende spejl, fordi vores bolig er også vores krop. Så du siger måske, Sanne, jeg har rod i hele kælderen, jeg har rod op på loftet. Så har du rod i kommunikationen herop til op i dit hoved, men du har også rod i din mave, som er dit underbevidste jeg, egoet, barnet og frygten og selvsabotøren. Så siger du, Sanne, hvor fanden skal jeg starte? Jamen, rød ud i dine små skuffer. Tag bid for bid, fordi det du gør i din røde skuffe, gør du også for dig selv. Så kan du spørge i forhold til for en sway. Hvis du siger, at jeg har ondt i maven, så finder du ud af, hvilken del af din bolig repræsenterer din fordøjelse. Jeg skal lige tænke mig om, det her område, jeg sidder i her, det hedder træelementet, og det er for ældre og relationer og samfund. Og så har jeg de her skønne billeder om bagved.
Jeg tør næsten ikke, men jeg kan lige vise dig dem der. Og har en stor drømmefanger der, og jeg har ham her stående her. Men det har jeg over det hele, sådan set hjem over det hele. Og så har jeg de her stående, bortset fra den ene er amputeret, med den vinge kan jeg sætte på med lim. Der. Men det, der er trist, Jester Du, det er også, at der er så umådeligt mange kvinder, der ligesom jeg er spirituelle af hjerte og væsen og sind. Men nu skal de på arbejde. Så gør de så hårde. Så lukker de sig ned. Og så er det en helt anden person. Måske de lige frem har et stone face på. Jeg har styr på det hele. Jeg skal nok tage den opgave. Jeg kan det hele. Og de er så meget i den maskuline energi, at når de kommer hjem, så kollapser de og knækker sammen. Fordi du går og leger noget, du ikke er. Og det gør dig mere ensom, det gør dig mere isoleret, og får dig til at mærke sådan en indre afsondrethed og afskårethed og adskilthed og splittelse. Og er det måden, hvorpå du ønsker at leve dit liv? Jeg ved godt, jeg er hård. Men jeg er ikke hård. Jeg kan ikke finde på at sige den sætning, fordi nogen fortjener det. Fordi der er ikke nogen af os, der fortjener, at vi er hårde. Men jeg har et formål på den her, i den her tid, jeg er. Og det er at give mig selv de bedste, jeg mærker, kan du se. Jeg giver mig selv de bedste leve og vækstvilkår og glædes, trivsels, vækstvilkår. At leve et liv, som får mit hjerte til at juble og glæde sig fryd, men også mit bækken og underliv i det. Vi ikke kun skal bo her for brystet og op efter, vi skal kraftedeme også ned og bo i vores underliv og vores skød. Og nu siger jeg lige igen. Det her, det er den første inkarnation, hvor du kan blive, hvem du har lyst til at blive eller være. Hvor du kan leve det liv, du har lyst til, defineret ud fra dine rammer af, hvad der er vigtigt og betydningsfuldt for dig. Jeg har aldrig kunne visualisere mig selv bo i et hus med en mand. Jeg kan det ikke. Jeg kan ikke forestille mig at bo i et hus med en mand på en villavej. Det er slet ikke mig. Og det fik jeg bekræftet i dag, da jeg sad og mediterede. Jeg skulle ud og bo på en gård, fordi der jeg voksede op. Jeg elsker naturen. Og derfor var jeg engang med i Bypæ og så Bunderøv, kan I huske det, i 2012. Så sagde de, hvorfor skal du med i det her program? Fordi jeg gerne vil have en bundemand, en landmand. Jeg vil gerne ud til ud, hvor jeg kom fra, for fanden. Ud på markerne med mine blomstrede gummistøvler. For at se, hvad der sker i mit ansigt, når jeg siger det. Der skal du også hen, kæreste kvinde. Det er ikke egoistisk at prioritere dig selv. Det er ikke egoistisk at sige, tak mig ellers tak, det lyder dejligt. Det er ikke egoistisk at lære at bruge... Lære at kommunikere feminint og komme ind til essensen af, hvem du er og hvad der er betydningsfuldt for dig. Du kan godt sige, lad os nu sige, at du siger til mig, Sanne, skal vi gå ud og drikke kaffe på torsdag? Så siger jeg, nu skal jeg lyde som en mand. Nej, jeg kan ikke på torsdag. Det er mennesker, der kommunikerer sådan til mig i mit liv, de ryger ud. Hvis ikke du er bevidst nok i mit liv til at se, hvad der foregår, så jeg ikke skal kompensere for dig, så kunne man ud i mit liv, længere er den ikke. Så kunne jeg vælge at kommunikere sådan her. Ej, hvor jeg er glad for, at du spørger mig, om vi skal tage ud på torsdag. Det vil jeg elske. Men lige torsdag har jeg kalenderen fuld af aftaler. Så måske vi kan mødes på fredag eller lørdag. Kom med et forslag, jeg vil glæde mig til at se dig. Det kræfter dig med at finde din kommunikation. Og så længe du siger nej til din mand i et par forhold, der har gjort det tidligere, så afviser du ham og knækker ham i hans selvværd. Og mænd, de skal jo ikke arbejde på deres selvværd. Jeg ved godt, jeg driller. Nej. Mænd skal jo pakkes ind i verden, og de har det sarteste ego, så vi skal være så gode ved dem. Oh my god. Jeg siger ikke, at nogen af os er perfekte, men der er også nogle af vi kvinder, der har fået nok. Især os selv. Og det er meget nemmere at have fået nok af mænd. Men har vi fået nok af mænd, har vi også fået nok af os selv på den gamle frekvens af vibration. Sagde jeg virkelig det? Sagde jeg virkelig det? Skål. Nu gør jeg noget, jeg aldrig har gjort før. Jeg elsker at holde taler. Jeg elsker at fortælle historier. Jeg elsker at opløfte og opleve mennesker. Men hvad jeg også kan, det er, at jeg kan med mit talte ord fjerne det, du står med, om det er sorg eller tristhed, eller fortabthed, eller lukkethed, eller afskårethed. Så nu rækker jeg armen op og siger, kender du et sted i nærheden af dig, hvor jeg kan komme ud og fortælle min historie, og vifte med min arme og alle mine mange fakler, der altid er der, for fuck's sake. Og kunne tænke dig at få mig ud og tale om det. Måske et emne, der interesserer dig. Kvinder efter 70, det er bare sjovt, men det er bare et eksempel. Skal jeg komme ud og tale om stress eller udbrændthed, eller skal jeg bare komme ud og fortælle historier, eller skal jeg komme ud og lave klaverianse på hele feltet af deltagere? Kender du et område i nærheden af dig, så kommer jeg gerne. Du skal ikke tænke på, hvordan du fylder hele lokalet op, men du skal tænke over, om du kender nogen, der kan komme med, og så kan vi spørge dem, og så kan vi jo lave den her mulighed.
Kom tre og betal for to. Jeg elsker at komme ud og møde alle I fantastiske, skønne mennesker, og nu bliver jeg sådan helt rørt. For der er så mange af jer, som siger, Sanne, ikke nok med, at jeg har fulgt dig længe, det er der nogen, der siger. Sanne, jeg har fulgt dig tilbage fra starten af, og jeg kan næsten ikke være i den rørthed og følelse, det er. Og jeg vil tilbage ud og fortælle historier og opløfte især kvinder. Jeg vil minde os alle sammen om, hvorfor vi er tilbage og hvem vi er. Og hvis du dog bare vidste, hvem du var i stand til at blive, og det kommer du aldrig nogensinde til, så længe du har den her prædefineret fra dine forældre antagelse om, hvordan du skal være, hvordan du skal se ud, hvordan skal dit liv leve, så du får aldrig dit parforhold og ægteskab til at fungere, heller ikke det kommende, når du antager, at et parforhold skal være sådan her, det skal fungere sådan her, og manden han skal være sådan her, jeg skal kunne sådan her, og for fuck's sake, shut the fuck up. Så vil du med? Vil du med op på den nye frekvens og bølgelængde, hvor det er meget sjovere og lettere at være dig, og hvor du og jeg nogle gange siger til os selv, jeg ved ikke, hvordan jeg kommer videre herfra. Jeg ved ikke, hvordan jeg kommer fra A til B. Jeg ved egentlig ikke, hvad jeg vil. Og ved du hvad? Det er det helt rigtige sted at stå i dig selv. Der skal du sommetider lande ligesom jeg. I sidste uge havde jeg ikke lyst til at leve, fordi jeg igen fik øje på et mønster med, hvor alt det, jeg havde gjort, var for at give mening i andres liv. Men jeg har helt glemt at sørge for, at det også kunne give mening i mit liv, apropos de nye priser, jeg vil ud og fortælle historier. Jeg vil møde I lækre, skønne mennesker, jeg kan kysse og kramme og holde på. Så tak, jeg tror. Men så kan jeg sige skål. Om man altså den der tråd, der jeg hele tiden taber. Skål. Kan du se, hvor meget jeg har drukket? Ja, så kender du et sted, hvor jeg skal komme ud og fortælle nogle historier. Lave livsklærvariance eller bruge min numerologi. Lad os forme det sammen. Det vil jeg elske. Og tit og ofte, så giver jeg dig, der har hjulpet mig med at komme derud, en stor gave som tak. Fordi vi har alle sammen brug for taknemmelige mennesker i vores liv. Vi har brug for mennesker i vores liv, som kan se os. Vi har brug for mennesker at spejle os i. Vi har brug for mennesker, vi kan gro sammen med og glæde sammen med. Og den gamle tids energi og frekvens, det er, hvor man er alene og afsondret og maskulin. Skal klare det hele selv, der er kun mig. Og det er også det, jeg har måttet opdage den her sommer. Jeg har i hele mit liv som selvstændig, lige ved at kaste op, mand. I alle mine år som selvstændig. Jamen, jeg skal have hjælp for at kunne finde ud af det, fordi jeg er ikke skabt til at drive en forretning, og det er jeg heller ikke. Men passer det? Passer det? Jeg har hele tiden i alle de mange år troet, at jeg skal have en mentor. Hver gang jeg har mødt en ny mentor, så har de været fucked up i deres eget liv. De har sagt, sådan her skal du gøre for at tjene en masse penge. Ja, men ikke på bekostning af at sælge min egen sjæl. Sådan her skal du markedsføre dig. Det føles slet ikke rigtigt. Jeg er et ganske almindeligt jordnært menneske. Så kan det godt være, at jeg er en gammel mesternes mester, shaman, alkemist og alt muligt andet dillerdaller. Men først og fremmest, så er jeg et menneske, der gerne vil møde mennesker. Og jeg håber, jeg får lov til at møde dig en dag. Tak fordi du så med, skønneste, kæreste væsen. Og kan du mærke, at det her det resonerer ind i dig, så kan du booke en samtale med mig lige her under. Og det gør mig så glad, at du sidder i den anden ende. Læg en kommentar, send mig en mail. Jeg elsker at høre fra jer i den anden ende. Kys og kram og kærlighed til dig fra mig.